God aften og velkommen til Haveforeningen Skovly. I aften skal vi høre Erik Møller Petersen. Erik er medlem af Viborg Fortællekreds, og han er nok et af de bedste eksempler på, hvad vi gør. Erik er meget vidt spændende fra selvopfundne historier, stjålne historier, historie for børn og nu også måske mest historier for voksne. Han har 40 års erfaring på bagen, så vi kan ikke alle sammen hamle op med ham, men vi mener, vi har nogen, der er næsten lige så gode som Erik. Og hvorfor skal man så sidde en aften på Skovly og høre en gammel mand stå og fortælle røverhistorier og være barnlig? Ja, for at sætte tempoet ned, for at høre noget, som måske er lidt anderledes end det, vi er vant til at høre i fjerneren. For det første, tempoet. Vi er helt nede, så alle kan få tid til at være med. Og det er noget af det, som vi i Viborg Fortællekreds lægger stor vægt på. Der skal ikke være pling-plang eller bling, eller hvad det nu er, det hedder. Stille og roligt. Vi er blandt jyder. Okay, vi kan godt råbe op, hvis historien kræver det. Men normalt er vi sindige, og derfor gør vi os nok bedst herhjemme. Det er som om vores tempo passer bedst til den her egen. Vi vil gerne ud med det, og det kommer vi også ind imellem. Vi deltager på festivaler rundt omkring, på Nørre Vosborg, store fortællefestival i september. Vi har folk, der har været med på Fanø Fortællefestival i foråret hvert år. Og forskellige små og store arrangementer rundt omkring. Og det træner vi til hverdag, så at sige. Den tredje mandag i hver måned, så mødes vi. Og nogen fortæller historier, nogen kommer bare for at lytte. Og så giver vi efterkritik på historien. Tit er det halvfabrikata, vi møder op med. Kan det her blive til en historie? Hvad synes I, jeg skal gøre for at få det her til en god historie? Og så videre. Og det hjælper vi hinanden med. Og vi laver kurser i det for medlemmerne. Og hvis I vil vide mere om, hvad det er, vi laver, så kan I gå ind på vores hjemmeside. Simpelthen google Viborg Fortællekreds, og der kan I hele tiden se, hvad der sker. Næste gang, vi skal være med i noget, det er på Stor Bogdag den 30. maj på Hald Hovedgård, og der er I også velkommen. Klart udtryk, spille historier for små børn i børnesaler. Og jeg mener små børn, ikke sådan nogle unge på 7-8 år, små børn. Nu skal I se 40 år. Nu skal I se, hvor små de var. Jeg har hugget en stol fra. En stol, som der var 35 af inde i mit lille teater. Og så små var de altså. Og når årene går med at fortælle de her historier, så kan en voksen mand godt få lyst til at fortælle et rigtig ramageant-fortælling, ikke? Altså sådan. Det kan man jo ikke for de små. Så græder de, og så skal de trøstes, og så går forestillingen i stykker. Så det var godt til den gang, og det er det så ikke mere, fordi nu er jeg så gået på pension, og så kan jeg så få lov at fortælle nogle voksne historier, som har noget indhold. Og det, jeg vil starte med min første historie, den jeg måske også bedst kan lide. Og den kan godt tåle, at man sidder lidt stille. Den fandt jeg ved et tilfælde
i 1997, hvor jeg var begyndt at skrive for avisen. Sådan en rigtig underbetalt job. Jeg er jo ikke journalist, men jeg boede ude på landet. Og jeg havde problemer med at få kostpenge til at slå til. Jeg var blevet alene med to bitte drenge. Og det var lidt alvorligt. Jeg var nødt til at tjene lidt ekstra for at få til at løbe rundt. Og det her avisskriveri, det kunne man jo sidde og nussel med om aftenen, når de små knejder var lagt i seng, og skrive og sende det ind. Og der var sådan lidt frihed, og sådan, det lugtede en lille smule af journalist. Ikke? Det hed i øvrigt meddeler. Ja, ja, man var meddeler på landet. Det blev lønnet med 8 øre per anslag. Også mellemrummet gav 8 øre. Og ellers fik man ingenting. Ingen anslag, ingen løn. Så der skulle skrives noget. Og jeg blev knasende god til at få det til at fylde. Jeg blev jysk mester i mellemnavne. Det talte jo med. Bare et andet eksempel var, at 32 øre for sportsklubben HLIF, det kunne jeg gøre om til 3,36 kr. Ved at skrive Hovbjerg Lagerbjerg Idrætsforening. Der spillede i serie 2, ikke også? Indtil det blev stoppet, fordi de kunne jo godt se, at det var ikke den rigtige vej, jeg gik. Når jeg også sådan havde den der, I kender godt den, i dag og i morgen i en dagsavis. Hvad sker der i dag? I dag, genbrugsstationen åbner klokken 9 til 17. Og den linje, den skulle man bare kopiere til i morgen også, og så var der lidt kroner i kassen. Altså, en evig jagt efter penge. Og tjene en lille smule. Så en dag, så kom min præst forbi på cykel, så siger jeg, ved du hvad, Erik, jeg har en rigtig god historie til dig, men du skal lige gøre lidt arbejde selv. Kør nu lige op på Ørum Kirkegård. Og så snakkes vi ved. Du skuffer mig, hvis du ikke opdager det. Jeg var deroppe næsten med det samme. Ørum Kirkegård ligger sådan en 5-6 kilometer sydvest for Randers. Ind i landet, væk fra den gamle hovedvej og motorvejen. Deroppe, der fandt jeg et gravsted med en helt ny gravsten med nye bogstaver på. Men det rimede ikke rigtigt det nye og det gamle, for Andersen hvilede under stenen. Han var født i 1800 og død i 1818. Mig ned til præsten. Ja, siger han så. Så giver han mig et brev og siger, det her må du tage vare på. Jeg ved, han godt vil snakke med dig. Der er ham, der har givet mig brevet og sat hele det her i gang. Lav nu en aftale, så får du en historie med mange bogstaver i. Jeg tog telefonen og ringede til underskriveren af brevet, og han var viborgenser. Han hed Erik Thisted Jensen. Og jeg fik en aftale. Han bød på kaffe og kransekage. Og jeg kørte spændt til Viborg. Og jeg fik lidt af chok, for da han åbnede døren, der troede han var ved at dø. Han så ringe ud. Han var så hundesyg. Influenza. Og han hostede, og jeg tænkte, nej, det er ikke. Kom nu indenfor, sagde han så, og sæt dig. Og så fik han mig så til at love, at historien skulle ikke trykkes, så længe han var i live. Jeg var nødt til at gemme den og varme på den. Og jeg tænkte, det var sgu ikke længe da. Jeg tror, der gik et par timer sammen med Erik Thisted Jensen, hvor han livede op, og jeg skrev ned. Og nu skal I høre historien, der er hele baggrunden for den her gravsten. Erik Thisted Jensen var blevet 80 år gammel, da jeg talte med ham. Han har skrevet det her brev til vores provst derude. Det her brev, som havde sat det hele i gang. Og det drejede sig om, at han gerne ville beskikke sit bo og gøre op og gøre regnskab og få ro i sin sjæl med, hvordan han havde det med arv og gæld og så videre. Og han havde en speciel arv, som han sagde til mig, jeg har rejst med lig i lasten.
Han havde sejlet med handelsflåden. Og liget, det kom forklaringen sig på. Han var født på Ørum skole, hvor hans far var førstelærer. Der var han barnefødt og vokset op. Og under sin opvækst, der han tit siddet inde ved naboen, det var smeden, Maren Kesti, som var en rigtig dygtig fortæller. Og hun elskede at fortælle det om den her forfærdelig ulykkelige kærlighed i 1818, som endte så grueligt galt. Og hun fortalte, og folk sad derinde og drak kaffe, og Bitte Erik, han sad jo og lyttede med. Historien drejede sig om en ung røgter, der hed Anders Andersen, som havde været i tjeneste nede på den store herregård Christianslund. Otto von Benson var indehaver i den tid. Anders Andersen, han havde tjent sig op fra vogterdreng til røgter. Og undervejs, så er han jo gået og skælet slem til von Bensons smukke unge datter Ingeborg. De var nogenlunde jævnaldrende. Og Anders kunne ikke gøre for, at han var blevet forelsket i hende. Men der sker det helt fantastiske, at Ingeborg bliver også glad for ham. Men det kan jo ikke gå nogen steder. Det kan ikke lade sig gøre for en Bensons datter og så sådan en bondeknægt. Nej, men alligevel, så fandt de to unge ud af at mødes. De skrev små sedler og havde et hemmeligt sted under en sten, hvor de havde aftalt, de skulle meddele sig til hinanden. Det var der ikke nogen, der opdagede. Og så fandt de ud af, at Ørum Kirke lå jo ude i landskabet, ligesom mange landsbykirker gør uden for landsbyen, på en bakketop. Og deroppe, der kunne de nysse og snakke sammen og kæle, uden nogen så det. Og kom der nogen, så kunne man nå at gå den anden vej ned. Så det gik hen over foråret, og de var rigtig forelskede i hinanden. Så er der ikke rigtig nogen, der ved, hvad der skete. Hvem der var, der opdagede noget. Men pludselig en dag, så blev Anders seddel ikke læst og taget. Og Ingeborg, hun forsvandt. Og Anders, han blev ved med at lægge beskeder. Ingenting blev besvaret. Der var ikke noget fra hende. Ikke et farvel, ingenting. Og han anede ikke sin levende råd. Vi var starten af juni måned nu. Det var højsommer i Danmark, og Anders han var fortvivlet. Hvad skete der? Der var ikke nogen, der sagde noget. Så snakkede han lidt med tjenestepigerne, og så fik han at vide, at Ingeborg var sendt på husholdningsskole på Fyn. Nu var det sådan, at til Sankt Hansbålet, der plejede godsejeren at holde en stor fest for folk. På tjenestefolk og fester. Og der vidste han, der kom hele familien, og der kom Ingeborg nok også. Og han glædede sig, han håbede på, at han kunne få et svar fra hende. Men der kom ingen Ingeborg, Sankt Hans aften. Og festen, den sivede jo ud for Anders. Alt var trøstesløs for ham. Han havde det ikke godt. Han vidste ikke, hvad han skulle. Han kunne dårligt komme op om morgenen eller komme i seng om aftenen. Han, der ellers var så kæk og så glad og havde lyst sind, han var helt gået i sort, som man siger. Og den 3. juli, der går malkepigen ud klokken 5 og skal i gang, og hun kommer skrigende ind og hyler efter opmærksomhed, og alle styrter ud i kostallen, og der hænger Anders så i et reb. Han har taget sig af dage, han hænger i hanebåndsbjælken. Og død har han været længe. Og der bliver skikket bud efter birkedommeren og sognefoden. Og kirurgen inden for Anders kommer og undersøger Anders' krop. Finder ikke noget mistænkeligt. Det har han selv gjort, det her. Og der bliver så indført i herredsbogen, at Anders Andersen har taget sit eget liv, og det er jo i strid med den gældende danske lov. Så han skal straffes. Og det bliver han. Han bliver begravet i uindviet jord.
Og dermed så er der jo altså ingen adgang til himmerige. Det er den anden vej ned for stakkels Anders. Der står i Herredsbogen, at han er begravet i læskellet mellem Bet og Jebjerg marker. Og der hviler Anders så i sin ulykke. Historien bliver fortalt i over 100 år af forskellige munde. Og lille Erik, han har jo hørt den gang på gang, men han interesserer sig ikke for det der kærlighed. Nej, han er 9-10 år, da han begynder at gå ud om sommeren med sin skovl og grave. Han vil det gerne finde skelettet. Det kunne han godt tænke sig, hvis han kunne finde det. Og han graver, og han bliver 10 år, og han bliver 11 år, han finder ikke noget. Den sommer, hvor han er 12 år gammel, der sidder han oppe i Marnkestis kirsebærtræ og spiser kirsebær. Og det er et gammelt træ, han ser rigtig højt op. Så sidder han og kigger ud over landskabet, så ser han, at læhegnen langt ude på marken slår et svej. Han er ikke dum, Erik. Han skynder sig ned og ind og snakker med Marnkesti, og hun kan huske, at da hun var en ung pige, der var der en del bønder, der kørte efter grus og sand derop og gravede det op. Haha, siger Erik så, og han finder en lang sejlgarn, og han henter to pinde og sin skovl, og han trækker en lige linje ved buen. Og inden solen går ned, der har han gravet resterne op af Sali Anders Andersen. Han har fundet et halvt kranie, der bærer tydelige hug, eller tydelige mærker af spadehug. Han har fundet knogler, lårbindsknogler specielt. Han har engang fået en æske med et par bukser i, en blå æske, og den synes han er meget fin. Den døber han Anders, og så gemmer han alt, hvad han har fundet på marken. Og æsken Anders, fortæller han så mig, den bliver hans egen private hemmelighed. Han har ikke fortalt det til nogen menneske. Den har fulgt ham i tykt og tyndt. Nogle gange har den ligget på loftet og været gemt under gammel ragelse. Men da hans far skulle gå på pension nogle år senere, og Anders havde været ude og fået sin studenterhue på Herlufholm og været ude og sejle. Der, inden han skulle ud og sejle, der kom han hjem, så tog han Anders og tog ham med, og han har så fulgt ham, til han blev 80 år gammel. Og Erik Thisted Jensen havde for længst fundet ud af, at vi havde fået en ny grundlov i 1800 noget, som ikke mere gjorde selvmord til en forbrydelse. Og så kontakter han min provst, som holder et møde med menighedsrådet, og herr Jensen kommer med, og de synes selvfølgelig, det er rigtig godt, at stakkels Anders endelig kan finde hvile i indviet jord. Og ved en lille højtidelighed, der jordfester man så Sali Anders i 1997 på Ørum Kirkegård. Og man plejer at sige, jamen, det er ganske vist, men hvis I bliver nysgerrige, og vejen falder forbi, så går man ind af den store låge og går op langs stendiget cirka 15 meter op til højre, og der finder man så Anders' sidste hvilested. Ja. Yeah. Det var den historie. Det var en af de lidt mere alvorlige, men I kan da godt forstå, at jeg kan lide den, fordi den er jo... Jeg glemmer at fortælle, at den blev aldrig trykt i avisen, for Thisted Jensen, han snød mig. Han blev 16 år ældre. Han døde først som 96-årig, og til den tid, der var jeg for længst holdt op med at skrive til 8 øre per anslag. Jeg havde fundet noget, der var bedre. Og det bedre, det var jo det her herlige børneteater, og derfor vil jeg præsentere jer for en af mine venner fra, som jeg ikke kan sige farvel til. Jeg har taget 3 dukker med fra arkivet. Jeg har en forfærdelig masse ragelse fra de 40 år, men også fine ting, altså dukkerne, der har været med ude.
Dem har man svært. Det er små personligheder. Jeg har taget en kvinde med, og et barn med, og en høne med. Ikke fordi der er noget symbolisk i valget af de tre dukker. Jeg vil præsentere Erna først. Hun er bare svært ved at se jer i øjnene, fordi hun er lidt nervøs. Erna er en høne, og hun har lavet meget sammen. Erna har været på Grønland 2 gange. Det har hun optrædet. Erna? Er du i kassen? Ja. Yeah. Har du hørt, hvad jeg har sagt? Okay. Kom nu. Jeg vil ikke. Jo, du vil. Nej, vil ikke. Hvorfor ikke? De sidder og klor. Jamen, kom nu. Vi to, vi har jo prøvet så meget. Jeg vil ikke, jeg sover. Erna, kom nu, jeg hjælper dig. Kom så, kom så. Du kan godt. Vil ikke, Kom nu, så lige så stille, ikke? Og så passer jeg på dig. Det er jo bare mig. Ja, yeah. Nys. Ja, yeah. Nu skal du bare lige sige goddag, og så går det nok. Goddag. Nej, til dem. Nej! De kigger. Ikke lige det. Erna, kom nu. Jeg vil ikke. Jo, du vil. Du skal da bare lige sige hej. Se, der er adskillige, der smiler. Nej. Jo, kom nu her. Jeg passer på dig. Man skal bare lige være lidt modig, og så sige goddag. Jamen, de kigger. Jamen, sådan har vi det nogle gange. Lille Erna. Lille Erna, hvor er du? Her er jeg. Goddag. Så. Ja. Hold da op. Hvad er der? De gamle. Ja, det er jo ikke, hvad vi er vant til, vel? Det må du nok sige. Nå, skulle vi ikke fortælle den historie, vi har øvet? Kan du huske? Ja, det tror jeg nok, jeg kan. Så skal vi lige have fundet kurven, ikke? Den er der. Ja, det er godt, jeg har dig. Ja. Yeah. Nu skal du se. Så håber jeg, du kan huske. Sådan. Nå. Så. Nu vil Anna og jeg. Ja. Vi vil fortælle en lille H.C. Andersen ting. Den hedder Konen med æggene. Det duer ikke. Nej. Men vi kalder den bare for Manden med æggene. Har I hørt den? Ellers så får I den lige opfrisket. Kom nu. Ja, nu skal I høre her. Der boede en mand på landet. Han havde en høne blandt andet. Det er mig. Ja. At lægge æg, det er hønens sag. Og Erna, hun lagde et hver evig dag. Ja, i kurven. Ja. Presse. Bak. Nej, det var flot, Erna. Ja, yeah, jeg er dygtig. Ja, yeah, der var et par snese, da de blev talt. 1, 7, 8, 8, 9, 10, 10, 12, 4. Der var et par snese, da de blev talt. Og det var sikkert ikke så galt. Nej. Han dem forsigtig i kurven fik, og tog den på hovedet og gik. Kom nu. Ja, nu har vi et problem. Vi er jo i skovly, ikke også? Og normalt så skal jeg gå rundt. Det duer ikke. Nej. Jeg kan ellers godt. Nu skal I se.
jeg kan jo ikke stå her med bøjet ben, vel? Uha! Nej, jeg tror lige, jeg sætter mig ned, så må vi tage historien der. Ja, ja. Sådan. Til staden styrede han sin gang, og han var ene, og vejen var lang. Og skønt han gik til af alle kræfter, så gik han der og regnede efter, hvor godt han ville få sine æg betalt. Det var sikkert ikke så galt. Nej, nej, nej. Han går og tænker, mens han taler. For æggene får jeg en hel ristaller. For den vil jeg købe to høns. Lad nu se med dig derhjemme. Det er tre. Ja, jeres æg jeg tager. Og inden længe, så kan jeg handle igen og komme til penge. Nå. Så køber jeg tre høns til de tre, jeg har. Det er seks. Ja, og jeres æg, jeg tager. Åh. Jeg sælger de alle. Den anden rest skal ruges til kyllinger. Det er bedst. Kyllinger, juhu! Så skal vi have en hane. Vi får en hønsegård, tænk der bare. Og den tager til. Det er holdende varer. En del lægger æg, og en del ruer ud. Og jeg bliver rig. Du gode Gud. Nå. Ja, så køber jeg en gås. Jeg køber et får. Og bedre og bedre handlen går. Med får og med æg og med høns og med uld. Og til sidst får jeg pengeposen fuld. Uha! Så køber jeg en gris. Jeg køber en ko. Ja, hvem ved, måske køber jeg to. Og se, det giver penge. Og inden et år, så er jeg heste og køer og folk og går. Uha! Hvad så? Jamen så kommer der en frier ind i min stue. Hun kysser min hånd. Nå. Og hun bliver min frue. Og hun har en gård, der er større end min. Nå. Jeg bliver så fornem, så stolt og så fin. Blærerøv. Jeg tåler ikke den mindste snakken. Uha. Næh. Nu skal jeg vide at knejse med nakken. Og ret som han tænkte det, gjorde han så. Uha! Klaskæggene der på jorden lå, og med dem den hele lyksalighed faldt. Og det var sikkert ikke så galt. Kan du bruge den? Ja. Ja, I kan måske godt mærke, at hun er svær at sige farvel til, lille Erne. Vi har haft mange gode ture sammen gennem mange år. Sikkert er noget. Sådan. Ja, men vi må jo have søgt bestyrelsen om eventuelt forhøjelse til næste år med en halv meter. Det kunne vi godt lade sig køre. Det var lidt sjovt. Upsa. Sådan. Så skal vi se og finde en lille historie. Det var så lille søde Erne. Da jeg var nogle år yngre,